Okay, vi vil starte med at lave opgave 6 i dokumentet rente og vækst slutkapital. Her står der, at Erik har haft 8.000 kroner stående uberørt i 10 år på en konto med helårig rentetilskrivning. De første 6 år var renten 9% per år, derefter 10,5%. Så starter vi med at bruge den normale renteformel, hvor vi for at finde ud af, hvad slutkapitalen er, så tager vi startkapitalen, som er 8.000, og det ganger vi så med parentes 1 plus rentesatsen i decimaltal, så det vil sige 0,09, og så parentes slut, og så ophæver vi det i 6, da det kun er de første 6 år, at rentetilskrivningen er 9%. Og hvis man skriver det ind på lommeregneren, så bliver det 13.416,80 kroner, som er slutkapitalen for de første 6 år med 9% i renter. Og for så at finde ud af, hvad de sidste 4 år, så tager vi det slutkapital vi sluttede med, som er 13.416,80, og det ganger vi så med parentes 1 plus igen rentesatsen i decimaltal, og den her gang er det jo så 10,5 i decimaltal, og det er 0,105, og det skal vi så have ophævet i 4, da det er de sidste 4 år. Og hvis man regner det ud på lommeregneren, så bliver det 20.003,13 kroner. Og det er så facit for opgave 6. Så vil vi også lave opgave 2 i rente og vækst rentedage. Og Ole han låner 800 kroner af Eva, og han skal betale 9% per anno i rente. Og så vil vi så beregne, hvor meget at Ole han skal betale i rente for en dag. Og det gør vi ved at bruge rentedagsformen. Og vi ser altså 800, det er startbeløbet, så ganger vi det med procentsatsen i decimaltal, som er 0,09, og så ganger vi det med 1 dag ud af 360 dage, og det er så lige med 0,2%. Og så Ole han betaler tilbage efter 50 dage, og så har vi så regnet ud, hvor meget Ole han betaler i rente for de 50 dage. Og der bruger vi også rentedagsformen. Der siger vi også 800 minus gange procentsatsen i decimaltal, som er 9%, og så ganger vi det med 50 ud af 360 dage, og det er lige med 10%. Og til sidst så skal vi så beregne det beløb Eva får tilbage, og der bruger vi så renteformen igen, hvor vi bruger startkapitalen, som er 800, og ganger det med parentes 1, og så plus 0,1, da det er 10%, den vi lige ud af, så det vil sige 0,1, og det ophæver vi så i 1, og det giver så 880 kroner, som er det beløb Eva får tilbage efter de 50 dage.